Den gamle varmehal, det ser jo ret nyt ud alligevel. Det er det også. Vi er først blevet færdige med den i 2015, hvor vi har indviet den. Men nu er den klar til alle beboere, de kan bruge den. Og hvad vil det sige, når man nu kalder det den gamle varmehal? Hvad vil det sige? Der har været gamle kedler hernede i helt gamle dage. Okay. Så de er så blevet fjernet. Og hvor gamle var de? De er jo helt tilbage fra 65, hvor det blev bygget. Ja. Og nu er man så lavet om. Skal vi gå ned og kigge på det? Det synes jeg. Ja. Kom med. Så det er så varmehallen. Ja. Og man kan sige, at vi har lige haft et arrangement hernede med beboerne, hvor de kunne komme med deres idéer til, hvad de gerne vil lave. Fordi det er jo en aktivitetshal. Det vil sige, at du kan enten lave en bordtennisklub, eller du kan lave en zumba-hold, eller du kan komme ned og spille musik. Og det er det, vi gerne vil bruge den til. Så vi vil gerne have, at folk de kommer ned og bruger den, og får lavet nogle forskellige teams og nogle hold, som gerne vil stå for det hernede. Ja. Det er det, vi går og mangler. Så man kan sige, at det her, der er stået nogle store kedler. Ja, det har der. Og så har vi selvfølgelig fået lagt noget akustik på loftet, fordi det var umuligt at tale sammen hernede. Ja. Og vi har fået lavet det i stand med nyt køkken, badeværelse. Så har vi hentet nogle møbler, som vi har fået gratis. Der er bordtennisborde. Der er sådan set, hvad folk de skal bruge. Men det du efterlyser nu, det er i virkeligheden nogen af beboerne herude i Reginehøj, der har et godt forslag. Det er nogle ildsjæle, som gerne vil stå for at lave nogle aktiviteter hernede. Hvem skal de henvende sig til? Det skal de til Bente Andersen, som også har sidstuen. Det er hende, der er, øverst ansvarlig for varmehallen. Ja. Sammen med bestyrelsen. Og hendes navn, det står vel rundt omkring på, i opgangen, er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Så det er frit. Altså man kan komme med lige, hvad man gerne vil. Man kan lave maleri, og man kan alt, hvad man gerne vil lave. Kan man også holde en fest dernede? Nej, det kan man ikke. Det må man ikke? Det må man ikke, nej. Så der var grænsen? Ja, altså det er en aktivitetsklub, fordi vi har et selskabslokale lige over på den anden side, så man kan lege til at holde fester i. Okay. Jamen lad os håbe, der kommer en masse forslag. Det håber vi i hvert fald. Så lækker er du nu heller ikke. Sjov hver eneste gang, var det jeg Stille maringa du. Kom og syng og dans med os, det synes vi er de skulle. Vi glæder os til juleaften, så bliver prædiken. Og vi
kvarter op i teltet, er der julepjert. Nej, en fin en, I har fået med der, hva'? Ja, der er julepjert om et kvarter. Op i teltet. Hej, der er julepjert om et kvarter. Da jeg kom til Danmark, så tænkte jeg, det var sjovt at lave en Wilhelmsen-udstilling. Men det jeg også opdaget, det var, at man havde måske et lidt afslappet forhold til netop Wilhelmsen. Han var der, men man var lidt usikker på, hvad han egentlig kunne være. Det vi har valgt at gøre, det er at fokusere på nogle af de her aspekter, som er lidt særlige for ham som kunstner, og som er noget, altså primært i den senere periode. Han tager konsekvensen af sine billednuancer og maler dem ud i så mange forskellige nuancer ud over rammen, at der er simpelthen en serie grønne portrætter, der er en serie pink portrætter, og der er nogle nuancer, som han igen og igen vender tilbage til og undersøger og leger med på forskellige måder. Og den har vi gerne ville følge helt til dørs, den tanke. Så det er der prøvet at indrette den her korridor, og det er selvfølgelig med fare for, at det går hårdt ud over billederne, men jeg synes, og vi synes, at billederne de er stærke nok til at kunne klare den her form for modspil, og de sætter nogle ting frem, som man ellers ikke får frem, når de er på en hvid væg. Så de her kontrastfarver, altså nogle af billederne, synes jeg næsten er blevet fluorescerende, altså der er nogle af de her kontraster, som han var så vild med, og som han lægger ind i billederne i forvejen, som altså virkelig får lov at springe frem på lærredet. Og jo tættere man kommer på, des bedre udligner øjet også, så man får zoomet ind på hans egne nuancer igen, trods en hæftig påvirkning.
Velkommen til julestue med den rare julemand. I dag bliver en helt speciel julestue, for jeg har fået besøg af Pjerrot. Velkommen til, Pjerrot. Se, i dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle snakke lidt om julemad. Det lyder godt. Ja, det gør det. Der er da ikke noget bedre end noget julemad. Nej. Og ved du hvad? En af mine favoritretter, det er jo, som de fleste børn ved, risengrød. Det er også godt. Hva? Det er også godt. Pjerrot kan også godt lide risengrød. Kan Pjerrot godt lide risengrød? Fordi det er sådan noget hvidt noget. Pjerrot kan godt lide, hvad der er hvidt. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, det er rigtigt. Ja. Og sig mig en gang, Pjerrot, bruger du så også smørklat og kanelsukker? Ja, nogle gange gør jeg. Nogle gange kun? Ja, ikke hver gang, men jeg gør det mange gange. Du gør det mange gange, ja. Sådan er det. Ved du hvad, Pjerrot? Juleaften, der kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre, hvad man spiser hos dig, når det er juleaften. Jamen, der får man da selvfølgelig også risengrød med en klat i. Risengrød med en klat? Ja, det gør man. For diskussionen, den går jo mange gange på. And eller flæskesteg, siger de jo. Nå, ja. Men jeg tror, det bliver en flæskesteg. Det bliver en flæskesteg? Ja, det gør. Med sprødsvær. Det er det vigtigste. Så kan du spørge om sådan noget. Sig mig en gang, spiser I så risengrød før eller efter flæskestegen? Den får vi først bagefter. Den får I bagefter? Ja, der kan man bare se. Jeg lurer på, i hver familie er der jo altid nogle gode juleopskrifter. Ja. Og nogle helt specielle traditioner i forhold til julemaden. Hvad er jeres specielle tradition hjemme hos dig, Pjerrot? Der skal bare være noget hvidt med. For det skal helst være hvidt, når man er Pjerrot. Det skal helst være hvidt? Ja, for jeg var jo til træf sammen med alle de andre Pjerrotter, og der spiste vi kun hvid mad. Hildemand, nu har jeg aldrig. Hvordan filen får man flæskestegen til at blive hvid? Nå, der snød vi også lidt. Der snød vi også lidt. Ja, man må godt snyde. Noget andet, jeg rigtig godt kan lide til jul, det er jo småkager. Nå, Hildemand. Og pebernøden, det er min favorit. Hvis bare ikke Chili Claus har været med til at putte chilipeber i pebernøden. Sig mig en gang, bager I også småkager hjemme hos dig? For du er jo gammel bagersvend. Jamen, det gør vi da. Men har jeg været ude på, at han er kommet chili i dine pebernødder? Ja, nu har jeg lige godt aldrig. Det var dog så groft. Ja, groft, Nej. nu har jeg. Ja. Han er en lille hønisse. Og frem for alt en lille drillenisse. Ja, og så kan han jo tage noget, der er stærkt, ikke? Det kan han også. Men sig mig en gang, hvis du nu skal bage en småkage til jul som gammel bagersvend, hvad skulle det så være for en? Ja, en kleine. En kleine? Ja. Ja, det er jo ikke den mindste småkage, man kan tænke sig. Men kleine, den bager man vel ikke engang, gør man? Nej, man laver dem på sådan en anden måde. Så koger man dem. Ja, det er ret så besværligt, ikke? Ved du hvad? Altså, jeg kan lide pebernødder, og jeg kan filme også lige en god vaniljekrans. Kan du det? Ja, og ved du hvad det bedste er? Det er hullerne. De smager godt. Hullerne smager bedst, ja. Og vi gemmer dem fra år til år. Ja, det gør vi. Har du så sådan en pose med huller i? Ja, det har jeg. Nå, okay. Ja, så kan det gå. Men ved du hvad? Nu sidder jeg og filmer og bliver helt sulten. Jeg tænkte på, om ikke vi skulle sige, at det var alt for i dag for julemandens julestue, for nu skal vi ud og have en småkage. En småkage.